Jeg har tegnet en pige og en dreng på tavlen. Ja. Pigen, hun hedder Karen. Kan du fortælle mig, hvad det er, hun har i hænderne? Ballaver. Ja. Hvordan kan man finde ud af, hvor mange hun har? Jeg kan finde ud af det ved at tælle dem. Kan du prøve at vise mig, hvordan du vil gøre det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Kan man skrive det på tavlen? Det kan vi godt. Ja. Må vi se dig skrive det? Herovre er der 5, 4, Ja. 9. 5, 4 og 9. Hvordan kommer du frem til, at 5 og 4 er 9? Altså jeg ved, at 5 plus 5, det er jo 10. Ja. Og 4, ballaver herovre, det er 1 mindre end 5. Og det er 9 også. 1 mindre end 10. Og så bliver det 9. Ja. Ja, godt. Det er meget flot fortalt. Hvis du skulle lave en tallinje, hvor man kunne vise, hvor meget det var, hvordan kunne man så lave den? Ved du det? Nej, det ved jeg ikke. Nej, godt. Så siger jeg tak for hjælpen nu, Tobias. Det var rigtig fint.